det er den nye, eller? Ja, ja, jeg bor ind her. Jamen, det er et fedt sted at bo her og sådan noget. Nå, cool nok, det har jeg også hørt. Ja, ja. Hvad, har du boet længe? Ja, jeg har boet her længe. Det er et rigtig fedt område og sådan noget. Der er rigtig mange fede mennesker. Nice, hvis du har brug for hjælp eller noget, så skal du bare sige til, at jeg har en hel masse ting, hvis du mangler noget. Nu er du ny, det kan godt være, du har brug for toiletpapir eller noget. Jeg har det hele. Ja, okay. Helt sikkert. Det skal jeg nok. Tusind tak. Ja, ja, du lov. Hey! Hey, hvad så, mand? Hvad så? Hvad var det? Jeg synes, jeg hørte noget her godnat, og sådan vækkede mig lidt. Nå, det er sgu ikke noget. Det var bare... Ja. Sikker på, der ikke er nogen problemer eller noget, nej, jeg hjælpe med, som du tilbød det i går? Nå, nej, der er sgu ikke noget. Jamen, det var mere, hvis du manglede noget, eller sådan eller andet, så kan du bare sige til. Ja, okay. Men det er bare sådan, jeg hørte noget larm og sådan noget. Det var bare lidt sikker på, at der ikke var sket noget. Nå, men der er sgu ikke sket noget. Det var... Nå, okay. Cool, nej. Ja. Det var bare det. Yes. Nice. Cool. Ja, vi ses. Ja, vi ses, man. Ja, hey. Hey. Hallo? Hej. Hej. Er du okay? Ja, alting er helt fint. Er du sikker? Nej, men det er helt fint. Jeg skal lige... Det er ikke så godt lige nu. Er du sikker? Hvad foregår der derinde? Hvem fuck er nu det, mand? Ja, så? Hej, mand. Hvad hedder det? Jeg så dig her den anden dag. Jeg så, du stod og solgte lidt til en ven her den anden dag. Hvad for noget, siger du? Ja, jeg er lige herude. Hvad kæft, du kan blive 2 sekunder og blive der. Ja, kom ind. Okay, helt sikkert. Okay, det er svedigt. Det er her, bror. Så. Ja, okay.
Ja, bare gå ind og sæt dig. Okay, helt sikkert. Nå. Hvad skal du bruge? Jeg bare... Skal du have noget coke eller hvad? Skal vi tage en streg? Skal vi tage en streg? Jeg synes, vi skal tage en streg. Vi skal tage en streg, det synes jeg lige. Okay, helt sikkert. Hallo mand, hvad laver du? Gå ud og tage noget kaffe, mand. Lav noget kaffe til os. Hvad skal du bruge, siger du? Jamen, ja, altså, jeg vil bare lige se, hvad du havde og sådan noget. Bare lige, jeg er ikke sikker på, om jeg vil have noget lige nu. Jeg vil bare lige, tjekke, hvad der var. Jamen, sindssygt. Jamen, vi kan bare tage en bane, hvis der er. Jamen, helt sikkert. Jeg deler bare lige de her op i to. Så vi bare lige en strøk her. Hvad så, hvor er du vores kaffe derinde? Det her? Ja. Det er sgu lidt ligegyldigt. Det er også ikke rigtig dig. Ja, okay. Ja, det vil ikke noget pres på eller noget som helst. Nej. Hvad fuck laver du, mand? Pas nu på! Det går fucking, du var lige ved at spille det ud over min fucking coke, mand. Hvad laver du, mand? Sæt dig ned, mand. Hvor dum er der, hvad? Så, mand. Nå, skal vi tage den bane her, hvad? Ja. Ja, hallo? Ja, det er sgu ikke så godt tidspunkt, du ringer på. Ja, Sæt dig ned her. Altså, jeg har ikke prøvet det før. Har du prøvet det før? Nej, vi har ikke... Åh, det bliver en syg oplevelse, så, mand. Bare glæd dig. Du skal glæde dig til det her. Det er fucking godt, mand. Det er din tur. Fandme en dejlig bane, mand. Så kom så bare i med den. Bare ned med den alt det der. Det er pisse godt, mand. Ja, det er så fucking godt i næsen. Åh, det er godt, mand. Ja, det er godt, det er godt. Det er sindssygt, mand. I kører lige herop, mand. Det er bare fucking sygt, mand. Det er fucking godt, mand. Hallo, mand. Hvad fuck laver du, mand? Hvorfor sidder du bare derovre, mand? Sidder du der igen, mand? Kom her. Kom her, siger jeg til dig, mand. Kom nu. Fucking sæt dig her, mand. Din fucking killing, mand. Gå lige ud og lave et glas vand. Kan jeg drikke? Nej, jeg vil ikke have noget. Drik! Nej, men det... Drik, siger jeg til dig, mand! Kom nu ned med det, mand! Ned med det, mand! Kom nu! Kom nu, hurtigere! Kom nu! Sådan der, mand. Hvad så, mand? Hygger du dig? Ja,
Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Så hvad var det, du hedder? Jeg hedder Simon. Simon? Ja. Hej, Speedy. Ja, Speedy. Ja, det kalder mine venner mig, fordi jeg er så hurtig i optrækket og sådan noget. Ja, okay. Cool nok. Jeg er der altid, når de ringer til mig og sådan noget. Prøv lige at se hende der, mand. Prøv nu at se hende igen. Prøv at se. Nu ligger hun bare der, ikke? Så fucking, hun er bare syg hurtig hende der, ikke? Så nogle gange, ikke? Så vækker hun mig om morgenen, der hun bare råber og skriger, ikke? Og så klapper jeg hende ind og siger, hun skal holde fucking kæft, ikke? Hun er bare sindssyg hende der, mand. Så bare hun tævsker hun, mand. Hendes mor har efterladt hende, fordi hun ikke engang gad have hende, mand. What the fuck up. Skal vi have det sjovt, mand? Skal vi ikke have det sjovt, mand? Ja, det... Vi skal have det sjovt, mand. Prøv lige at komme her. Prøv at se her. Hallo? Hallo, mand. Kom her, mand. Prøv at se, så tager man bare hendes arm her. Kom her, mand. Kom her, han hjælp mig. Tag hendes arm, mand. Tag hendes arm her, siger til dig, mand. Tag hendes arm. Se her, mand. Så gør man sådan her, ikke? Og spinder man bare den her. Spinder man den bare rigtig hårdt, mand. Sådan lige her, mand. Sådan der, mand. Hun ikke kom fri her. Så bare dig først, eller hvad? Nej, det er altså... Ja. Hvad snakker du om? Dig først, mand. Kom nu, alle mine venner, de gør det, mand. Jeg gør det også, mand. Hun er ikke en skid værd, mand, hende der. Hun er ikke en skid værd. Du skal bare gøre det, mand. Bare hop på hende, mand. Du skal bare have nogle fucking tæv, mand. Hun er bare blevet efterladt, mand. Det er ikke lige mig, mand. Jeg tror, lige der. Hold nu kæft, mand. Så gør det bare selv, mand. Så gør det bare selv. Så starter jeg, så gør du bagefter, okay? Så svært, man skal bare fucking tage fat her, man hiver ned her. Og så skal man bare. Fuck, lad holde, man! Ej, man! Din fucking nar, man!